Man har lavet sko på samme måde siden 50'erne, og der er aldrig nogen, der har tænkt over, hvordan hele skoen hænger sammen som et komfortbillede. Det vil jeg gerne ændre. Jeg vil også gerne ændre det her med, at vi skal have plads til små designer, vi skal have plads til, at der er noget nyt, der sker, vi skal have plads til at lave noget innovativt, og jeg vil gerne være med til, at vi snakker om det. Jeg synes, det er vigtigt, at vi får fokus på kvindelig iværksætteri, men også at vi får fokus på alle de fantastiske projekter, der findes i dag. Jeg har opfundet en sål, som former din fod til at gå så anatomisk korrekt som muligt, så du ikke får ondt i fødderne at gå i høje hæle. Jeg hedder Frederikke Antoni Schmidt, og jeg er designer og founder af Rockamore, som laver behagelige høje hæle. Der er utrolig mange, der laver høje hæle i dag, og der er rigtig mange brands, der er dygtige til at lave meget smukke designs. Men jeg synes, der er meget få, der tænker over, hvordan man laver en sko, der er god at gå i. Hvordan man laver noget, som også er komfortabelt. Jeg har altid været designer. Jeg har altid været den der lille irriterende møgeunge, som klippede hul i min mors kjoler, fordi jeg gerne ville have farveprøver på de tegninger, jeg havde lavet. Så jeg tog til Firenze og endte med at blive fuldt uddannet skodesigner. Og så blev jeg dernede og arbejdede for en hel masse store firmaer. Det hele det handlede om at se lækker ud, og det handlede om at gå i de højeste sko. Og der var nærmest sådan en fornemmelse blandt designere af, at man ligesom lagde mærke til, hvad andre havde på, men også at man anerkendte, hvor høje de var. Fordi så var man endnu sejr, og så kunne man holde ud i det. Og som sådan en praktisk dansk designer, så blev jeg bare utrolig træt af, at det altid skulle gøre så ondt, og det altid var noget, man skulle ofre sig for. Den her sål er udviklet sammen med en ortopædisk håndskomager. Og sådan helt kort fortalt, så hernede, det er det vigtigste, hernede fortil, der ligger noget, der hedder en pilotto. Og det er egentlig bare, når man går i høje hæle, så går man på den der knogle lige i midten af forfoden. Så ligger en lille pude bagved, så løfter den langsomt knoglen op, og sørger for, at du går på dine trædepuder og beskytter knoglen. Det vil sige, at den korrigerer dig, så du går så anatomisk korrekt som muligt. Jeg gør tingene på min egen måde, og da jeg startede med at lave Rockamore, der fandt jeg ud af, at der var rigtig mange meninger om, hvordan man skal lave et skobrand og et designbrand. Og der er ting, du kan, og ting, du ikke kan. Og noget af det, du ikke kan, det er at spørge kunderne, hvad de gerne vil have. Det er dig, der bestemmer, du er designeren, du laver noget. Og med Rockamore, der har jeg valgt at gøre alting på min egen måde, og jeg har gjort alting anderledes. Der er ikke noget af det, der følger den måde, man normalt gør. Så jeg gik egentlig ud og spurgte alle mine kunder, hvad de gerne ville have. Alle de sko, der er i dag, er designet sammen med kunder. Det er ting, der er lagt op på Facebook, og så bliver der stemt om det. Det er hæle, det er højder, det er forme, alt er lagt på Facebook. Og det synes jeg selv er helt vildt fedt, fordi så får jeg markedsfeedback med det samme. Jeg ved, hvad de vil have, at de er med indover og synes, det er sjovt. Det er helt vildt svært at sige, hvornår man er iværksætter, synes jeg. Jeg havde ikke lavet et CVR-nummer, jeg havde ikke nogen bankkonto, jeg havde overhovedet ikke taget de der første steps, som man skulle, fordi det var jo bare noget, vi legede. Det var jo bare for sjov. Alt er svært. Alt ved at lave sko er svært. Alt ved at være iværksætter er svært. Alt ved at lave noget nyt er svært, tror jeg. Og jeg tror, det gælder for alle brancher. For mig har det været lige fra, hvordan starter man? Hvad gør man så? Til hvordan kommer man ud og finder en produktion? Det var helt vildt svært. Jeg endte med at tage til Spanien med en iPad og Google Translate, og så har jeg lavet hele min første kollektion på at sidde og taste ind, og så trykke på den der knap, og så er der en eller anden dame, der siger det. Og så håbede jeg bare, at det var det rigtige. Og det er jo helt vildt åndssvagt, men det var den eneste måde, jeg kunne få lavet sko på. Selvom det er en kæmpe kliché, så handler det egentlig om, at man bare gør ting, og så skal man ikke tænke så meget over, hvad der sker, og hvor vil jeg hen, og jeg brugte meget tid i starten på at lave 5-årsplaner og 10-årsplaner, og jeg ved ikke hvad. Det er egentlig ligegyldigt. Det vigtigste er, at det, du laver lige nu, er godt, og du tror på det, og det gør dig glad. Det har jeg lært mig.